Velkommen til LearnLab. Mit navn er Edel Hansen, og jeg vil gerne klæde dig på til at deltage i diskussionen omkring, hvorvidt vi allerede nu skal ændre på antallet af lærings- og vidensmål i folkeskolen. Det du bliver klædt på til, det er til at være en værdig debattør, og til ud fra den viden, som jeg nu kan give dig, og træffe en beslutning om, hvad din holdning er. Og du skal ikke være i tvivl om, at min holdning er, at vi ikke allerede på nuværende tidspunkt skal pille i antallet af lærings- og vidensmål. Der ligger et kolossalt stykke arbejde forud for igangsætningen af arbejdet med lærings- og vidensmål, og vi skal vente og se, hvordan det bærer frugt. Det du ser her, det er, hvordan vi har systematiseret læringsmålene, og jeg vil gerne medgive, at det kan være rigtig svært at få overblik over alle de læringsmål, der findes i folkeskolen, men vi har altså samlet dem i et samlet dokument, som du ser her, og hvor der er adgang til alle fag på én gang. Det betyder, at fagene ligger herude i siden, og du kan se, at der er rigtig mange fag, som elever skal stifte bekendtskab med på deres vej fra 0. til 9. klasse. Og derfor er det også enormt vigtigt, at eleverne oplever, at når de går til time og skal undervises, så ved de, hvad det er, de er i gang med at lære. Vi ved fra forskningen, at det er noget af det, der er motiverende og gør, at børn får lyst til at lære både selv og nu og senere hen i livet. Og jeg kan være nervøs for, at hvis vi skærer på læringsmålene allerede nu, så kommer vi til at skære ned på noget af den kvalitet, der faktisk ligger i det at bruge de små lærings- og vidensmål. Men det du ser her, det er altså i dansk for eksempel, hvor vi har læsning, vi har fremstilling, vi har fortolkning og vi har kommunikation. Og det du ser her, det er, når jeg holder musen over, så kan vi se, hvad er det for nogle ting, man i første klasse skal sørge for, at eleverne får mulighed for at lære noget om. Det var altså i læsning. Muser vi ned her, kan vi se, hvad er det også, der skal arbejdes med. Hvad er det, der skal arbejdes med i forhold til fortolkning, og hvad skal der arbejdes med i forhold til kommunikation. Og vil jeg nu gerne vide, jamen hvad er det så, at eleverne skal kunne i anden klasse? Jamen så muser du over her og får at se, at der er et fantastisk fint flow i det, som eleverne tilbydes af undervisning, som vil gøre, at rigtig mange elever vil lære rigtig meget, og de vil virkelig blive så dygtige de kan, fordi de vil blive mødt af en undervisning, som er velforberedt af nogle engagerede lærere, som brænder for deres fag, og som har lavet en forberedelse, som gør, at de sikrer, at eleverne får mulighed for at lære de ting, som rigtig mange lærere og undervisere fra vores seminarier har siddet ned og været sammen om at definere. Og det skal vi ikke smide væk allerede nu, før vi har fået det afprøvet ordentligt. Jeg vil lave et lille nedslag, så du kan se, at der er rigtig meget hjælp at hente også i forhold til lærernes forberedelse. EMU er jo den fælles portal, hvor alle læringsmål ligger, og hvor der også er forslag til delmål og undervisningsforløb. Og det gør, at der er rigtig meget hjælp at hente og inspiration at hente til lærerne, når de skal forberede sig. Og når vi klikker her, måske lige kigger på oplevelse og indlevelse, så vil vi se, at her er en beskrivelse fra læseplanen i forhold til, hvad er det nu, eleverne skal have mulighed for at blive undervist i og stifte bekendtskab med. I den her version, der har vi adgang til vejledning, vi har adgang til kanon, vi har adgang til noget forskning og teori omkring læring, til nogle metoder, og det der er interessant her, det er opgaver. Og når vi klikker her og klikker her, så får vi adgang til at se, hvad findes der i EMU. Og der er altså et direkte link, som gør, at lærerne, når de skal forberede sig, kan gå ind og kigge på nogle dellæringsmål, noget tegn på læring og nogle udfordringsopgaver. De har også mulighed for i rigtig mange tilfælde at hente noget inspiration helt konkret i forhold til, hvad kunne man så gøre. Og her ser du, at her er et eksempel. Og når jeg klikker her, så kommer jeg altså over og får mulighed for at se noget omkring et undervisningsforløb, som er delvis planlagt, og som man som lærer kunne læne sig lidt op af og lade sig inspirere af. Så der er altså rigtig meget inspiration at hente, og der er lavet et stort forarbejde, som gør, at det er for tidligt at smide læringsmålene ud. Jeg vil gerne vise dig, at
at der er en lille version her nedenunder, som vil gøre, at du får endnu nemmere ved lige at få overblik over det flow, der er i undervisningsforløbene og i de små læringsmålpar. Her har vi skilt læsning ad, sådan at vi har de 6 små temaer, der findes i læsning. Vi har lagt de små læringsmål ind, som passer, og her er det find tekst. Og her kan du altså se, hvad det er, man som lærer skal tilbyde eleverne i 1. klasse omkring det at finde tekst. Når læreren forbereder sig, kunne han eller hun lige kigge lidt frem og have noget, som passer til de elever, som har rigtig let ved at lære. Og på den måde, så ligger der altså også i læringsmålparerne indbygget en rigtig nem og fin måde at lave differentieret undervisning på. Og her får vi altså, når vi klikker heropad og ser, hvad der er af udvikling i læringsmålene, og se, hvordan flowet er i elevernes læring. Og det tænker jeg, at det er vældig motiverende for eleverne at opleve, at sværhedsgraden den stiger, og at de også får indblik i, hvad var det jeg kunne før, og hvad kan jeg altså nu. Og jeg vil gerne vise dig et eksempel på, hvordan det kan se ud, når en lærer har undervist i læringsmålpar, og især for de udfordrede elever, giver dem en tilbagemelding på, hvordan er det faktisk gået med lige præcis. For eksempel arbejde med de her 2 små læringsmålpar. For til det her system hører der også en elev- og læringsplan, som gør, at lærerne kan leve op til efter hvert eneste afsluttet undervisningsforløb og give eleverne en tilbagemelding på, hvordan klarede du det faktisk. Jeg tænker næsten, at du har en alder, så du kunne have været udsat for, at man 2 gange om året fik at vide, hvordan det stod til, og det var på et meget, meget overordnet helikopterniveau, hvor det var svært nogle gange at se, at man faktisk havde knoklet rigtig hårdt med nogle af de opgaver, som man havde fået. Det kan vi godt ændre på for vores elever her. Det er det, folkeskoleloven har lagt op til, at eleverne skal vide løbende, hvad fik du så ud af det her, og hvad kunne du måske gøre bedre. Og der er forskning, der viser nu, at når elever får den viden, så er de motiveret, og de lærer meget mere. Men som sagt, så vil jeg godt lige vise dig, hvordan det kan se ud i forhold til det. Nu skal jeg lige se, om det er den rigtige, vi vælger her, og det var det. Og her kan du altså se alle dansk læsning, du kan se, finde tekst, og her kunne vi se, det var det vi så lige før med drengen her, at det var de her ting, man skulle lære i 5. klasse, og vi kan se, at han har ikke helt fyldt pladen ud herud til 5. klasse, så der er altså noget, han godt kan arbejde lidt mere med. Og det betyder jo, at var det her nu en dreng, som var særlig udfordret, så vil han jo opleve, at der er nogle af de områder, hvor han faktisk fint kan slå til, for det er ikke alle steder, at man er rigtig meget afhængig af at kunne læse, men der er altså faktisk også nogle ting, hvor det at kunne lytte og kunne tale betyder rigtig meget, og gør, at man godt kan dokumentere, at man faktisk forstår nogle ting. Og det er den måde, hvor jeg tror, at læringsmålparerne kan hjælpe nogle af de særligt udfordrede børn, som oplever, at en skoledag og et langt ansættelsesforhold på 10 år i folkeskolen, det kan blive en virkelig udfordring. Så jeg kan kun anbefale, at vi ikke piller ved læringsmålene, men at vi holder fast og siger, at nu skal det afprøves. Jeg vil lige vise, hvordan det kan se ud, sådan en elev- og læringsplan for en elev overordnet, og det du ser her, det er altså alle fagene med alle læringsmålene lagt ind her, og det er en plan, hvor læreren løbende har vurderet eleven, og vi ser altså elevens niveau, og vi ser, det er en elev i 5. klasse, og vi kan se, at der er nogle steder, hvor søjlerne, de hvide søjler er længere fremme end andre steder, og når de hvide søjler er langt fremme, så betyder det, at her har eleven nogle særlige kompetencer. Og det betyder altså også, at elevens lærer i andre fag kan orientere sig lidt i, hvad er det nu ham her, han er særlig glad for og god til, kan jeg tage udgangspunkt i det i min forberedelse og i min undervisning af ham. Og det er unikt, at vi har den mulighed at gå så langt ned og få set efter, hvad er det faktisk børn kan lære, og hvad har de faktisk lært. Og når nu lærere forbereder sig, som de gør her, så bliver der rigtig, rigtig mange små undervisningsforløb, som de jo skal ligge i en fælles database, så de bliver tilgængelige for kollegaerne, og gør, at det bliver nemmere
for de næste, der kommer til at lave undervisningsforløb. Det betyder ikke, at man skal kopiere, men det betyder, at man kan lade sig inspirere af noget af det, som er lavet. Og vil man gerne starte fra scratch og lave sin egne forløb, så er det en mulighed, og der er masser af muligheder for at udfolde sig, selvom man får at vide, at det er de her læringsmålpar, der skal arbejdes med. Så der vil ikke være 2 af de 2.000 små undervisningsforløb, der bliver lagt op, der vil være ens, men de vil være præget af den forskellighed, der er. Og endelig så får vi, ved at bruge alle de små lærings- og vidensmål og fortsætte med at holde fast i det, så får vi en voldsomt stor database med data, som kan bruges til forskning. Det er helt oplagt, at vi bruger den her lejlighed til at få kigget ned i, hvornår er det elever kan lære hvad. Er der lidt, der skal skubbes med, og på den baggrund kan man jo så foretage en ændring, hvis man synes det. Men det er fra min side set alt for tidligt at begynde at justere i de her planer. Der er lagt så mange timer, millioner af kroner i at forberede det her, at det skal vi ikke bare ændre på med et pennestrøg, fordi det måske er lidt uoverskueligt for overblikket generelt. Jeg håber, du har fået overblikket nu, og bliver en værdig debattør, og har nogle argumenter både for og imod, afhængig af hvor du står henne, men at nu ved du i hvert fald, hvor let det er at få overblikket, og hvad det er for et fornemt flow, der er i den undervisning, som er planlagt, hvis man bruger lærings- og vidensmålene. Så tak fordi du kiggede med.